Hey Gambol, vi har fået gæster. De siger, de har dræbt svagsmageren. De medbragte kroppen. Så død, det er 500. Hvad med i live? Vil du vide, hvordan jeg har fået disse skrammer? Min far var en dranker og en djævle. Og en aften går han helt amok. Mere og mere end så vanligt. Mor tager køkkenkniven for at forsvare hende selv. Det kan han ikke lide. Ikke en bid. Så mig ser, han tager kniven til hende. Griner, mens han gør det. Han vender sig mod mig, og så siger han, hvorfor så seriøs? Han kommer hen til mig med kniv. Hvorfor så seriøs? Han stikker kniven i min mund. Lad os lægge et smil på det ansigt. Og... Hvorfor så seriøs? Nu. Vores operation er lille, men der er en masse potentiale for aggressiv udvidelse. Så hvem af jer fine herrer vil være et medlem af gruppen? Nå ja, der er kun én plads åben lige nu. Så vi skal have auditions. Gør det hurtigt. Det var det.